Hej og velkommen til Malou Media. Vi er Grønlands førende full-service mediebureau, og vi kan hjælpe jer med alt inden for kampagner, video- og animationsproduktioner, grafisk design, sociale medier, hjemmesider og meget mere. Vores mål er at skabe ro, retning og ikke mindst resultater. Vi arbejder med jeres værdier og målgrupper i fokus og prøver at være jeres ultimative sparringspartner i hele processen. Hos os får I en fast projektleder, der er med jer hele vejen. Derudover et helt team med hver sin ekspertise inden for deres felt. Vi står klar til at hjælpe. Lyder det som noget for jer, så kan I udfylde kontaktformularen her på siden, og så kontakter vi jer hurtigst muligt. Jeg ser frem til at høre fra jer.